så er det gået hen og blevet morgen. Det er virkelig sådan et lille barn, man lige sådan har nusset det der. Hvis alt går godt, så kommer der lyd af den i dag. Men det gør der ikke. Nej. Ja, altså maskinen, den skal bare virke snart. Må man få en lille granat? Tak. Fuck, der er mudder her. Der er udtalelse til FUT, som er ingeniørernes vestudvalg, til Kapsalas. Så i dag skal vi finde ud af, hvem der skal sejle til Kapsalasen, som ligger i slutningen af april. Så det bliver pisse hyggeligt. Det er så tv-stjerne. Det er mig. Kig ind i kameraet. Kapsalasen bringer jo ligesom alle fakulteter fra uni sammen. Og jeg tror, der plejer at være 35-40.000 mennesker. Og så gælder det om at sejle over, drikke en bajer, små rundt, og så sejle tilbage igen. Og så dem, der gør det først, de vinder det gyldne bækken. Og det gjorde vi sidste år, så det var super nice. Vi gemmer os heromme. Det her, det er min luftrenser. Det ligner ikke en luftrenser, men i princippet er det en luftrenser. Så lige her, der sidder der en indsats, så vi kan fylde det her filter med forskellige typer kul. Og så tester vi forskellige typer kul og ser, hvor godt det renser luften for kemi. Det er sådan basically det, vi gør. Det har bare taget lang tid at komme hertil. Det er virkelig sådan et lille barn, man lige sådan har nusset lidt om. Folk kigger på den og tænker, ventilationsrør? Okay. Men det er så meget mere. Jeg forstår ikke helt, hvorfor. Det har været sådan, at maskinen har ikke rigtig virket i halvanden uge, den vi bruger til at måle kemien med. Så vi har ikke rigtig kunne lave forsøg i halvanden uge, hvilket har været pænt nederen, fordi man har bare været sådan, jeg vil bare i gang. Nu virker alt det her. Injektionen er på plads. Vi skal bare banke nogle forsøg igennem, og så virker lortet ikke. For satan, det har været oppe ad bakke. Altså jeg vil sige, hvis nyheden i dag byder på, at maskinen ikke virker, så ved jeg ikke lige helt, hvad jeg skal gøre. Hej Kasper. Den virkede også i går. Så er jeg ikke i en dag. Okay Kasper. Så er der gæster og førerhånden. Hej. Vi er i gang med vores 6. semester, hvor vi er ved at lave en rørforstærker til en guitar. Det er en guitarforstærker, så der kommer et guitarsignal ind et eller andet sted. Og så ud af den her går den ned til højtalerenheden, og så skal den gerne kunne spille fornuftigt og lyde fedt på samme tid. Det kommer nok ikke til at ske, men hvis alt går godt, så kommer der lyd af den i dag. Men det gør der ikke. Er det ikke den rub robinet her? Jeg synes, det er fedt det der med, at man kan skabe et produkt, som der er nogle andre, der kan bruge til noget. Det er fantastisk b-roll. Og du skal bare zoome så meget ind, det ligner det mig, der gør det. Altså, jeg kan ikke finde ud af at spille musik, men jeg kan godt finde ud af at regne på elektronik. Og så kan man ligesom aflevere det her videre over til den næste fagperson. Og så kan de få det til at lyde. Altså, de kan spille den godt, og så kan jeg få den til at lyde godt. Så det synes jeg er fedt, det der med, at du reelt set kan holde det i hænderne. Og det her, jeg har lavet det her, det kan man også se, altså. Det er jo så emmelad, som det kan blive. det er også ingeniørmæssigt relevant. Det var simpelthen at spørge jer, når I laver også andet end magic. Nej. Jo, rør, men det er så det. Ja, altså maskinen, den skal bare virke snart. Det er bare basta, så der er ikke noget at sige. Den måler der. 7.9.13. Og den måler på vores. Men det logger data nu. Så det tyder på, at vi bare skal sætte noget over. Det tror jeg. Jeg finder noget is, så. Mere is? Yes. Altså, jeg synes, det er ret fedt, at vi er kommet til et punkt nu, hvor at det, vi går og laver, og det, vi går og kigger på, det faktisk er noget reelt. Og, altså noget håndgribeligt. Sådan. Altså, vi måler jo på, hvor godt det her kulfilter altså, renser luften for kemi. Hvilket jo er et problem. Altså, det er jo blevet ret moderne at have luftrensere, fordi man gerne vil have ren luft, men ved, det er skadeligt. Så det er ret fedt at være kommet så langt nu, både med projektet, men også bare generelt i studiet, at det er sådan nogle ting, vi kigger på, og ikke bare sidde til en forelæsning og her om et eller andet, men der er lidt trivielt, lidt svært at forstå, og egentlig ikke noget, man måske kan se. Man føler sig lige lidt mere sådan, okay, jeg kan godt, jeg kan bygge det her selv, og
jeg kan lave det her, og jeg finder ud af noget rigtigt, og Kasper siger, det ser godt ud. Altså man får det sådan lidt, okay, jeg kan godt. Det er virkelig fedt. Det er virkelig skønt. Fik du det gjort? Okay, så kører det. Ja, altså vi får data nu, og data gør jo en glad. Perfekt. Så. Nu skal jeg passe på, at du ikke går ind i folk. Okay. Jeg skal ikke have Bailey, fordi det tog jeg med hjem fra arbejde i går. Så en hjemmelavet Bailey fra arbejde. Men jeg skal købe likør 43. Jeg har også lidt øl derhjemme, og jeg har allerede købt. Så det behøver vi ikke købe festivalstol. Jeg har faktisk også købt de her tæpper. Selvfølgelig i blå, fordi fut og ingeniøren er jo blå. Ja, det lyder til, at I skal på en skovtur. Kan være. Vi skal til Kapsalæs i morgen. Som jo er den her kamp mellem alle sådan, studierne. Så vi skal jo høre på ingeniørerne. Så vi skal lige have ting med til det. Ej, det bliver fedt til kapsalæs i morgen, men vi skal jo tidligt op. Min klasse vil gerne være der klokken 2-3. Så jeg synes, det er lidt tidligt, men vi gør det for sammenholdet. Kapsalæs er jo basically en kæmpe festival på en dag. Så der er sådan en god stemning, og folk kommer jo om morgenen til morgensang, og sådan, det emmer virkelig bare af festival og glade dage. Alle ingeniørerne er klædt i blå, og dem, der læser økonomi, de er som regel klædt i grøn, og sådan noget. Så kan man rigtig se, sådan, så er man virkelig delt ind i sektioner, så kan man virkelig se, okay, du derfra, du derfra. Det er helt vildt fedt. Det er højdepunktet som regel her på forårssæsonen. Fordi vi kommer så tidligt, Så sidder man bare og drikker kaffe, man får Bailey, og man sidder og hygger og ser solen stå op. Morgensang. Ja, ja. Det er sådan helt, ser solen stå op, men det er næsten sådan Nick & Jay-sang. Kan lige fornemme det. Langt tidligt. Man kan ikke se noget, når der er så mørkt. Så er det gået hen og blevet morgen. Er du sindssyg, eller hvad? Du tog mig bare til den næste kamp. Det er det ikke, det er Kvindbakken. Og Gud faktisk foran. Gud lægger sig i foran. Der kan man se, at han er faktisk elite udover stadigvæk. Bum, han kommer op der. Der, han løber op til. Men du kommer for Henrik. Der valgte det helt ud af, vi taler om. Der er Gud i foran. Op et selv, så lad os bare have god kapsalæs næste år. Det er fucking fedt. Jeg har været til en rigtig lorteksamen, som gik forfærdeligt dårligt. Ja, lidt presset, men nu har vi aftalt, at vi skal ud og lave det her og hygge os og lave noget andet.